Hver dag køber flere tusinder mennesker sine varer og tjenester online, på PC, mobil og tablet. Men hvad sker der egentlig, når du handler på nettet? Hvor bliver dine informationer sendt hen, og hvad med sikkerheden? Dips giver dig et hurtigt indblik i, hvordan online-betalinger foregår. Her er Mark. Han lægger et par sko i indkøbskurven, indtaster sine informationer og klikker på købsknappen. Herefter vælger Mark f.eks. kortbetaling med f.eks. Visa eller Mastercard og indtaster sine oplysninger. Mark føler sig tryg, da Dips overholder e-handelsbranchens sikkerhedskrav og har over 15 års erfaring med håndtering af betalinger. Dips ejer og administrerer den side af webshoppen, hvor Mark indtaster sine kortoplysninger. Dips sikrer, at kortoplysningerne bliver håndteret på en sikker og forsvarlig måde. Betalingsmetoderne, som kan vælges, afhænger af hvilken aftale webshoppen har med en indløser. Hvis webshoppen for eksempel skal modtage et dankort, skal der laves aftale med indløseren Nets. Dips tjekker med indløseren, om kortet kan accepteres eller ej, og giver herefter besked til webshoppen. Indløseren tjekker blandt andet, om kortet er gyldigt, og om der er dækning for beløbet. Det er i sidste ende indløseren, som overfører pengene fra kortholders konto til webshoppens konto. Når webshoppen får en accept fra Dips om, at Marks kort er godkendt, pakker webshoppen skoene og sender til Mark. Samtidig sender Dips betalingsinformationer til indløseren, som trækker penge fra Marks konto og indsætter på webshoppens konto. Dips er således mellemmanden, som sørger for en sikker dataudveksling imellem Mark, webshoppen og indløseren.